Okay, hvad så, drenge og piger? Velkommen til en ny video. I kan se, at kameravinklen er lidt anderledes i den her video her. Og det kommer faktisk til at være her. Det kommer til at være lidt en blandet en. Fordi at der kommer både til at være lidt med derby, og så kommer der også til at være lidt med noget crosser. Og det kommer I til at se. Men når vi kommer til crosser og derby, så kommer lyden ikke til at være så god igen, fordi at der kommer ikke til at have min interne mikrofon med, fordi at derbyen, det er ikke mig, der kommer til at have GoPro på. Det er ham på derbyen i forrige video. Jeg tror, det var i forrige video. Så ja, det kommer til at være lidt en blandet en, fordi nu er vi for eksempel på vej til arbejde. Og det skal nok blive hyggeligt. I dag, der er DN. I dag, der er den 25. juli, og vi skal køre crosser den 1. august. Hvor vi kommer til at være en masse mennesker ude ved et sted, der hedder Krumtappen. Og hvor vi bare kan køre crosser og ATV og go-kart og måske også bil. Det må vi lige se til. Vi må lige se til, om der kommer noget bilcontent oveni, men det kommer ikke til at blive meget, fordi det er sådan en meget lille bane, vi skal køre i, når det er bilen. Men det må vi skulle lige se til, hvordan det går. Men nu tager vi også lige bagvejen på arbejde, fordi at, så er der ikke så meget, altså der er ikke så stor chance for, at der er mod politi. Fordi for eksempel, jeg har powerfilter med i dag, fordi det kan godt være, at jeg tager ud til mine kammerater i morgen, og så ser vi, om vi kan smække powerfilter på den her på det her base der. Ellers så venter jeg ind til efter den, ellers så venter jeg til den første eller anden sådan cirka, fordi at den 31. der skal den til service. Og det skal sgu nok blive godt, og nu kan jeg da godt se, at det kommer nok til at tage et stykke tid, hvis han også skal den. Skal han også den, eller hvad? Kan han ikke finde bruge sådan? Nå, han skal ikke den. Okay. Jeg gider ikke til at overhale ham. Det er faktisk lidt unødvendigt, synes jeg. Jeg tror ikke, jeg er hurtig nok alligevel til at overhale ham. Og der er masser af vind i dag, har jeg fundet ud af. Det er ikke lige det smarteste vejr at køre knald i dag og lave video, fordi jeg ved ikke, hvor meget venstre jeg egentlig lige har. Vi skal lige passe på med politi, for der kan 5 år være politi her i den her by her, har jeg fundet ud af. Hold da en crosser derinde, det tror jeg sgu, der gjorde. Men det er faktisk meget stille her i byen i dag. I hvert fald hernede. Og nu er jeg også en halv time, altså 3 kvarter på knallert, men 20 minutter i bil væk fra mit arbejde af, så vi må jo se, hvor meget politi der er i byen dernede, og så må vi lige prøve at få lidt noget video dernede, fordi jeg tror jeg køber på McDonald's efter arbejde, fordi jeg har ikke madpakke med, og jeg har altså pause i en halv time et tidspunkt i dag. Så jeg tænker bare, at vi tager det stille og roligt i dag, og ja, så må vi jo tage det som det er, og så må vi jo ses i byen, når vi kommer dertil. Drenge og piger. Så blev det endelig færdigt med arbejde i dag. Vi bliver op på McDonald's og få noget mad, fordi at hvorfor ikke? Vi har kørt 993,8 på den her pisknallert her, og jeg synes det er rigtig godt gået af mig, fordi at det synes jeg bare. Jeg synes det er rigtig godt gået af mig, jeg ikke er blevet stoppet af politiet endnu, fordi at har jeg kørt lovligt her for det sidste? Nej. Skal vi forbi politistationen nu? Ja. Er det min egen vilje, vi skal forbi politistationen? Nej, jeg kunne godt køre den vej, men jeg skal på McDonald's alligevel. Jeg skal den vej alligevel. Og alle
bum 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 bum. Det er lige sådan her. Det er lidt nemmere. Bum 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 bum. Ej, nu bliver det fandme mørkt, synes jeg. Man kan i hvert fald godt høre, der er mute, eller hvad fanden hedder det? Hvor fanden er han dog? Der var politi, drenge og piger. Der var politi. Der var politi. Vi prøver bare at lade som ingenting, for den kan altså godt køre hurtigere end bare lige 32 eller 33, som de siger inde på til Hansens hjemmeside. Der er altså lige en chat mere end det. Men ved du hvad? Det gør heller ikke noget for hvad? Nu hurtigere, nu sjovere. Altså, hvad fanden sker der, drenge og piger? Altså, prøv lige at få jeres fucking gokkehoved op i hjernen, og så begynde at køre lidt ulovligt i stedet for. Ved du, det er fandme sjovere at køre ulovligt, end det er at køre lovligt. Jeg har aldrig prøvet noget, der er sjovere, og jeg er lidt bange for din nye søster og sådan det der. Men det er jo sgu nok ikke meget. Ja, det er jo sgu. Nå. Og drenge og piger, så vil jeg vende tilbage. Jeg vil optage ind på McDonald's. Sådan det bliver jeg sgu. Jeg kommer tilbage, når vi er færdige. This is the future. Evolution. This is the future.
I killed it, it's murder, go crazy, berserker. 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 Berserker, I killed it, it's murder, go crazy, berserker, I killed it, it's murder, go crazy, berserker. I killed it, it's murder.
Italien stod der kun 2 steder. De vil gerne med mig. Kan ikke se den vej.